Nu er vi kommet frem til der, hvor vi skal have holdt lejr. Og jeg tror lige, jeg vil prøve at lige vise hurtigt, hvor meget vi egentlig har med, og hvad man kan have med. Her bag os, der havde jeg en dryback til at lægge. Så her i midten, der havde vi den store dryback-taske til at være, og vores vanddunk. I tasken her, der er to ligunderlag, to soveposer, en lagenpose og et tæppe og en stol. I de to drybacks her foran, der har vi et telt, en stol, ekstra tøj, varme jakker og så videre til i aften. Og så i Mathildes handskerum her, der har hun hendes telefon og noget snol og sådan lidt af hvert nede. Skal lige siges her i den her taske, der sidder bag på sædet, der har vi kolde øl og sodavand. Og de er der har jeg lavet sådan en lille pose i sådan noget alu-bobleplast her, hvor at de lige kan være i, sådan for at holde lidt på kulden. Og så hernede i det her rum, der har jeg selvfølgelig lige umiddelbart sådan en lille pose her, hvor jeg har kameraudstyr og punkt og sådan lidt af hvert i. Og så kommer vi jo ned til, hvor det begynder at blive sjovt. Så jeg også lige kan få det her op. Lidt svært med en hånd. Jo, der var et par sko af Mathildes. Så har vi et stykke presenning til at lægge i apsis på vores telt. Der har vi lige sådan en ekstra lille pose, vi ikke bruger til noget endnu. Så skal vi se, hvad har vi så? Så har vi noget toiletpapir, hvis det skulle gå hen og blive nødvendigt. Kommer der en... Ja, det skal lige siges, at jeg faktisk har lavet sådan et snorsystem med nogle karabinhager på, for lige at tingene ikke skal rutsche rundt ned i bunden af kærken. Kan jeg lige klippe den her fri. Så har jeg faktisk en dryback her med... der kom lidt luft i, så den sidder godt fast nu. Med ekstra tøj til mig. Jeg er lidt forsigtig. Sådan der. Og det er så smart, det er en af de her nye drybacks, som jeg tester for Rubens. Og det her, det er en 8 liters. Og der har jeg simpelthen komplet sæt tøj i til mig som ekstra, hvis jeg skulle blive våd. Så har jeg sko til i aften. Vi hiver frem her. Når jeg hiver snoren her, så kommer der en masse gode ting og sager frem. Der var lige en dry bag mere her. Der er også lidt tøj og toiletgrej i. Det er sådan en 4 liters dry bag. Så er der økse og sav til når vi skal lave bål lige om lidt. Og vi hiver, ser hvad der mere kommer frem. Så kommer der en gammel militær poncho tarp. Den har jeg fået kilet godt fast her. Og nogle pløkker. Det er ikke et håndsvenligt arbejde det her, kan jeg fortælle jer. Sådan. Så kom den op. Og vi finder lige snoren, og så hiver vi lidt mere. Så for at det ikke skal være løgn, så har vi faktisk en halvand liters flaske med ekstra vand. Men den håber vi ikke, vi får brug for lige forløb, så den skøjter vi lige ned igen. Og
sidst, men ikke mindst, så har vi så en stor netpose hernede, fyldt med madvarer i. Der er boller i karry, og der er juicebrikker og havregrød og mysli bar og rugbrød og leverpostej og pandekage mix, og jeg skal give dig, skal jeg. Så der kan altså være rigtig, rigtig meget i sådan en kajak her. Og nu skal vi til at have slået telt op. Få lavet vores lille lejr her. Vi har fundet en lille plet her, hvor vi tror, vi vil have teltet til at være. Og så, hvis vi lige kigger, så har vi åen lige hernede. Vi trak lige kajakken op igennem buskaget herinde, så den ligger lidt heroppe, usgeneret sammen med os. Så det var alt lige for nu. Vi vender tilbage, når vi får lavet lejr.